Ja, dette er en journal over forsøget omkring alkoholgæring. Altså hvis vi nu starter med definitionen på en alkohol. Altså en alkohol, den består af en alkan, hvor et eller flere af brintatomerne bliver udskiftet med en hydroxygruppe. Så altså et eksempel kunne være etan, som går under formen C2H6. Der skifter et af H-atomerne så ud med en hydroxygruppe, så den kommer til at hedde C2H5OH. Altså i alkoholer er den karakteristiske gruppe hydroxygruppen, og denne definerer ligesom stofklassen, som alkohol er. Og så lidt om navngivning af alkoholer. Altså det vi starter med, hvis vi tager det eksempel hernede, så starter vi med at finde den længste kæde med hernede af C-atomer. Den er på 5, så derfor kommer man til pentan. Så tæller vi hvilke C-atomer, som OH-grupperne sidder på, og det er, kan vi se her, det er C-atom 1 og C-atom 3. Og så sætter vi lige efter det, det er to OH-grupper, og til sidst sætter vi ol på, da det er en alkohol. Så den kommer til at hedde pentan 1,3 diol. Og så vil jeg snakke lidt om primære, sekundære og tertiære alkoholer. Altså primære alkoholer, der er hydroxygruppen er bundet til et C-atom, der kun er bundet til højst et andet C-atom. Det vil sige, indeholder strukturen CH2OH. Og sekundære alkoholer, der er hydroxygruppen bundet til et C-atom, der er bundet til netop to andre C-atomer. Det vil sige, at den indeholder strukturen CHOH. Og ved de tertiære alkoholer, der er hydroxygruppen bundet til et C-atom, der er bundet til tre andre C-atomer. Det vil sige, altså en tertiær alkohol indeholder atomgruppen COH. Og så lidt om reaktioner med alkohol. Altså der findes både anaerobe og aerobe forbrændinger med alkohol. Og den øverste reaktion, den heroppe, den er anaerob, da der ikke er ilt til stede. Der får man ligesom udvindet alkohol. Og den nederste reaktion er aerob, da der er ilt til stede under forbrændingen, og derfor får man så ikke udvundet alkohol. Og så lidt om formål og teori med forsøget. Altså vores formål er at fremstille etanol i en gæringsproces. Og det kan vi gøre ud fra, det vi regner med, det er, at vi får et reaktionsskema, der kommer til at se ud som nedenunder her. C6H12O6 bliver til C2H5OH plus 2CO2. Og gær det får ligesom processen til at forløbe, og glukose bliver omdannet til produkterne etanol og carbonoxid. Yes. Og så kommer jeg lige en gennemgang af forsøget her. Altså vi starter med at afveje 25 gram glukose og notere den præcise vægt i skemaet med decimaler. Og herefter der opløser vi så glukosen i 120 ml vand i en konisk kolbe. Og vi tilsætter så herefter en kvart pakke gær, som er smuldret, og vi sætter så en gummiprop med et gærrør på kolben og fylder lidt demineraliseret vand i røret. Og vi vejer herefter kolben med indholdet og noterer resultatet, igen med decimaler. Og så kommer vi så til næste lektion, som ligger cirka en uge efter. Her vejer vi igen kolben med indholdet og noterer vægten i skemaet. Og vi tager herefter proppen med gærrøret af og afmåler 100 ml af gæringsproduktet i et måleglas. Og vi undgår så vidt muligt gærslam kommer med over. Og vi afmåler herefter volumen af gæringsproduktet og noterer resultatet. Ja. Og så får vi et resultat ud af det. Altså den masse af glukose tilsat var 25,12 gram. Og kolbens vægt fra start var 332,6 gram med indhold. Og kolbens vægt efter gæringen var 320,2 gram med indhold. Og derfor finder vi så ud af, at massen fra start minus massen efter gæringen, den er så 12,4 gram. Og volumet af gæringsproduktet, det var så 129 ml. Og lad os så gå til efterbehandling. Vi kan så udregne det teoretiske udbytte af etanol, og det kan vi gøre ved at vi beregner stofmængden. Og den her så N-glukose er lige M-glukose delt med store M-glukose, altså masseglukose og molarmasseglukose. Der tager vi så de 25,12 gram, som vi har målt før, og deler med 180,56 gram per mol, som er molarmassen for glukose. Og der får vi så en stofmængde på 0,1391273 mol. Og herefter kan vi så beregne den ekvivalente mængde etanol, og der starter med at se på reaktionsskemaet. Og der kan vi så se, at stofmængden for glukose, den skal ganges med 2, fordi vi får 2 produkter af etanol.
Og det bliver så til 0,27, 82, 45, 46 mol. Yes. Og herefter kan vi så beregne massen af det teoretiske udbytte af etanol. Og det gør vi igen ud fra formlen M etanol er lige N etanol gange store M etanol. Altså igen, massen er lige stofmængden gange med molarmassen. Og der indsætter vi så igen 0,27, 82, 45, 46 mol, som vi fandt før. Og det ganger vi så med 46,068 gram per mol, som er molarmassen for etanol. Så har vi så et resultat på 12,81, 82, 11, 85 gram. Og hvis man så sammenligner vejeresultatet af det teoretiske udbytte, så var vores vejeresultat 12,4 gram, og vores beregnede resultat det var 12,81 gram. Og hvis vi så tager udregner den procentvise udbytte i forhold til det beregnede, så har vi så udvundet 96,74%. Yes. Og det teoretiske udbytte af carbondioxid kan også beregnes på samme måde som etanol. Så der ser vi igen på en reaktionsskema, hvor vi ser, at det skal ganges med 2. Så vi tager igen de 0,139, 91, 202, 22, 73 mol gange med 2, som igen giver 0,27, 82 osv. Og det kan vi så nu gange med molarmassen for at finde den teoretiske masse. Så ganger vi med 44,01, som er molarmassen for CO2, som så giver 12,24, 55, 82, 69, 46 gram. Og endelig kan vi så beregne den teoretiske volumen af etanol ud fra formlen volumen af etanol er lige massen af etanol delt med densiteten af etanol. Og der indsætter vi så massen, den teoretiske masse af etanol, og deler vi så med densiteten af etanol, og der får vi så opgjort, at den teoretiske volumen af etanol er 16,24 osv. milliliter. Og vi kan så også beregne den teoretiske volumenprocent alkohol i gæringsproduktet. Det gør vi ved formlen volumen etanol delt med volumen af gæringsprodukt gange 100, det giver så volumenprocenten. Og der indsætter vi så volumen af det etanol, vi har udvundet, og volumen af det etanol, der er teoretisk, delt med det, vi har fundet i gæringsproduktet, og så gange med 100, og for at vide, at vi har 12,59% alkohol i gæringsproduktet. Og vi kan så også beregne volumenet af det dannede CO2, og det gør vi ved hjælp af idealgasloven, der hedder V er lig N gange R gange T delt med densitet. Og V er selvfølgelig volumen, N det er stofmængden af CO2, R det er en konstant, og T det er temperaturen angivet i Kelvin i det rum, man er i. Delt med, hvis jeg sagde densitet her før, så er det forkert, det er så trykket i bar. Og der indsætter vi så stofmængden her på N's plads, og vi indsætter konstanten her, som hedder 0,0831, og enheden der er så L gange bar delt med mol gange K, og så ganger vi så med 298 K Kelvin, fordi det så er temperaturen i rummet, og det deler vi så med 1,01325 bar, fordi det er det tryk, vi har i rummet. Derfor får vi så at vide, at volumenet af den dannede CO2, det er 6,89 osv. liter. Ja. Og så har vi lidt fejlkilder, altså det er vigtigt, at man bruger samme vægt under hele forsøget, ellers så kan det skabe en rimelig stor fejlkilde, da vægtene de ikke er helt nøjagtigt ens indstillet. Og man skal også passe på, når man overhælder når man hælder væsken over, at man så passer på, at man ikke får gaslarm med over, for så kan man få upræcise data, og det skaber hernede også en fejlkilde. Og så vores konklusion, altså vi kan hermed konkludere, at vi har lavet en gæringsproces og udvundet etanol og carbondioxid, og vores udbytte af etanol, det har været 96%, altså tæt på de 100, meget tæt på de 100, så det er vi meget godt tilfredse med. Ja, tak for nu.